praktikforløbet har været ekstremt fedt, fordi jeg har fået en forståelse for, hvad det vil sige at arbejde i et digitalt bureau, og også en fornemmelse af, hvordan det er at arbejde sammen på professionelle projekter med folk, som der brænder lige så meget for tingene, som jeg gør. Jeg hedder Lisa, og jeg læser webdevelopment på KEA, og jeg er i praktik hos PandiWeb. Da jeg kom første dag, der var der en flaske bobler og en buket blomster og et lille kort. Udover det, så hele den første uge var sat fuldstændig af til, at jeg kunne spørge om alt. Der var to rigtig dygtige, erfarne udviklere, som var sat af til, at mig og en medpraktikant faktisk kunne bare spørge dem hele ugen om alt, hvad vi overhovedet havde behov for. PandiWeb er et digitalt bureau, som laver websites til andre virksomheder. De laver også mindre systemer, og de har faktisk også et system, de selv har lavet, der hedder Perry, som klarer nogle integrationer for andre virksomheder. De folk, der arbejder her, er ret unge. Det er et ungt team, og folk er rigtig gode til at hjælpe hinanden. Og nogle gange så ender man faktisk med at sidde måske tre rundt om et bord og snakke om noget kode eller noget design, fordi det er spændende. Folk brænder for det, de laver, og det smitter så meget af på en som mig, der kommer ind i virksomheden som helt ny praktikant og grøn. Der er rigtig mange ting, der har været virkelig sjove og udfordrende. Der er både det faglige i forhold til projekterne, det har været rigtig sjovt at sidde med større projekter. Udover det, så har det også været rigtig fedt at mærke det sociale sammenhold i PandiWeb, fordi alle er faktisk venner samtidig med de kollegaer også. Så jeg blev indlemmet i det sociale fra dag 1, hvilket gør, at man bare føler sig hjemme på arbejdspladsen.